Den største dansker, du aldrig har hørt om, hedder William S. Knudsen. Han udvandrede fra Danmark til Amerika i marts 1921 år gammel med $30 på lommen og en masse amerikanske drømme i tasken. Han må starte fra bunden af det amerikanske samfund, startede på skibsværfterne uden for New York, blev mekaniker ved jernbanen og arbejdede sig hen over årene opad i systemet og viste sig at have talent for at organisere mænd og maskiner. 30 år senere stod han på toppen af amerikansk erhvervsliv. Han blev øverste chef for General Motors, verdens største bilvirksomhed med 250.000 ansatte. Han var den højst betalte erhvervsleder i USA med en løn, der svarer til 30-35 millioner kroner i dag. Den 28. maj 1940 ringede telefonen på chefkontoret hos William S. Knudsen i Detroit. I den anden ende var USA's præsident Franklin D. Roosevelt, der ville have ham til Washington for at stå i spidsen for den amerikanske krigsproduktion. Hen over krigsårene lykkedes det William S. Knudsen og hans folk at udproducere Hitler og hans allierede. Bogen hedder One Dollar Man, fordi William S. Knudsen accepterede arbejde for kun $1 om året for Franklin D. Roosevelt. Historien om William S. Knudsen er stort set glemt i dag, men nu har jeg gravet det frem fra arkiverne i Danmark og USA.